Og der står som så ofte før Mads Riber. Gilberto. Altså en glimrende spiller, Gilberto. Ham her lader ikke meget efter. Lavand, der er plads den anden vej. Gilberto igen. Der er rigtig meget plads. Så lidt hun er her fra Gilberto. Der får han Steffen Lauser med, og hvorfor ikke skyde? Det gør han der også. Så står det 3-1 til Horsens. Et debutantmål her fra tyske Steffen Lauser. Ikke været brugt i hele sæsonen ind her. Og så et drømmehug der til 3-1, 7 minutter før tid. Ja, først lidt brasilianske godter. Bare lige for at understrege, at de er ovenpå Horsens. Og så oplægget her til Steffen Lauser, der bare sparker den i krydset. Jeg synes, vi har haft nogle rigtig smukke mål i den her. Den der først fra Gilberto, Lavand leger lidt rundt over, får pladsen til det. Og så oplægget til Lauser der kvitterer ved kasse 1. Hvad er der kun?